det? Ja, det er helt vildt. Skal du ellers se, hvad hun laver? Prøv at se der. Det er jo fordi, de har ikke en guitarspiller-indstilling til det. De har en computerspilsindstilling til det. Så det er noget helt andet. Christian? Hvad tid på I? Han har jo ikke guitarindstilling. Altså, han tror ikke, at det er guitarspiller. Han spiller computerspil, når han gør det der. Mor? Det betyder meget. Prøv frem. Tag det roligt, Jan. Sæt dig ned og slap af. Jan, sæt dig ned. Sæt dig ned. Og vi skal ikke. Nej, Det er jo godt. Vi spiller lidt og klar, Jamen. Okay, du jammer til. Sæt dig der, Kim. Så kan jeg optage jer. Ja. Der var også den der. Prøv det igen. Så sekunder, Jan. Hvad går det ud på? Ja. Spil guitar. har du taget Michael Jackson? Ja. Skide godt. Så skal man bare trykke på den gule og grønne. Ja. Der var en gule og en grønne. Nej, ikke noget. Er du en pige, Nej. Og du er en pige? Ja, ja. Det er meget nemt. Jeg har også lavet min egen. Kan vi ikke selv lave noget? Så gider jeg ikke prøve det. Nej. Det der skal jeg gøre mig. Okay. Hvor er du? Og der er også blå på den der. Du må tage stop det der. Nej, jeg må gerne have. Går du stærk, Holly? Nogle gange.